Engang havde han fipskab, han er kendt for sit temperament, og han har taget vejen fra folketingsmedlem til magtfuld finansminister forbi udenrigsministerposten. Han var formand for Socialdemokraterne, for Folketinget og senest for FN's generalforsamling. Nu takker han af efter næste valg på Christiansborg efter mindst 35 år i politik, og han er med her på at svare på jeres spørgsmål i 120 sekunder. Velkommen, Mogens Lykketoft. Tak for det. Tænd ud. Ja. Sådan der. Første spørgsmål er fra Lis Lendal. Jeg er bekymret over, at Socialdemokratiet bevæger sig til højre i flygtningespørgsmålet. Deler du den bekymring? Jeg synes ikke, vi skal bevæge os mere til højre, men jeg synes, det er nødvendigt, når alle andre europæiske lande begrænser adgangen, så også at lave nogle justeringer, men de folk, vi modtager, dem skal vi modtage ordentligt og integrere ordentligt. Mogens Hartfeldt siger, hvem er den bedste og vigtigste finansminister, Danmark har haft, og hvorfor? Det er et spørgsmål, der er meget svært for mig at svare på, men jeg kan sige, at jeg er den, der har siddet længst i danske folkestyres historie som finansminister. Jeg fik lavet en politik, der var med til at få 250.000 mennesker i arbejde og bedre orden i finanserne, så det gik i hvert fald meget godt. Men så du vil ikke afvise, at du synes, du er den bedste? Det må andre bedømme, men det gik meget godt. Jørgen Theil spørger, vil du i dine erindringer beskrive din del af ansvaret for de seneste to bankkriser? Det kan jeg gøre meget kort, fordi det havde jeg ikke nogen andel i. Tværtimod advarede jeg meget regeringen Anders Fogh Rasmussen mod den politik, hvor de blev med at puste alting op til, at folk skulle låne flere penge på deres friværdier. Og fra Michael Bo Jensen lyder det, er du tilfreds med det Danmark, du slipper, eller er der noget, du ville ønske var blevet anderledes? Der er meget, jeg kunne ønske anderledes, især tonen i den offentlige debat i forhold til andre folkeslag, andre religioner og andre mennesker, end dem, der er hvide danskere, synes jeg kunne være meget, meget bedre. Eva Lauritsen siger, hvad vil du se tilbage på som din største bedrift? Det er nok, i hvert fald det mest konkrete, det er nok indsatsen som finansminister, men jeg vil sige, at de andre poster, jeg har haft, har været utroligt spændende også, ikke mindst den sidste her i FN. David Andersen spørger, hvordan overlever EU bedst? Mere politik tilbage til nationalstaterne eller mere EU-styring? Der skal nok være nogle ting, nationalstaterne skal tage sig mere af, men vi skal huske, at EU som et fredens- og økonomisk samarbejdsprojekt er et af de største skridt fremad i menneskelig civilisationshistorie. Det skal vi ikke ødelægge. Jonas Poulsen, vi tager lige sidste spørgsmål med. Jonas Poulsen vil gerne vide, hvilke opgaver, der er vigtigst på den længere skala om til 20 år, og hvad vi bør sigte efter? Det, der er allervigtigst på de næste 20 år, det er diskussionen om at stoppe klimaforandringen og sikre bæredygtig udvikling. Og det er en vældig forvandling af verden, vi skal være med til at være i spidsen for. Mange tak, fordi du var med, Mogens. Selv tak.